For nogle år siden, der var der en skole i Sorø, som havde nogle, noget murværk, hvor det var, at der var noget dampe, der var giftige. Derfor måtte man finde en anden løsning. Det har man gjort ved at lære skolebestyrelser, politikere og en masse andre har været involveret i et helt nyt projekt. De har været rundt i Danmark og set på alternative muligheder, hvordan de har gjort, og det der er kommet noget rigtig, rigtig godt ud af. Først skal I møde borgmesteren, og derefter skolelederen. Lige om lidt så giver jeg ord til vores borgmester, Gert Jørgensen. Så holder han nok en lille tale, og så klipper han snoren, der ligesom symboliserer, at vi at så indviger ved skolen. Og de, der skal holde båndet i hver sin ende, når han skal klippe, det er de 4-7 klasse elever, som også har syet vores flotte pude, hvor guldsaksen ligger på. Og det er vores yngste barn på skolen, Rosa, der skal bære puden med saksen hen til Gert. Så når Gert han har klippet snoren, så siger jeg en lille smule, og så synger kort efter jeg har sagt noget, og så skal jeg nok forklare, hvad der sådan sker den næste sted. Rigtig hjertelig velkommen til Gert Jørgensen. Politikerne har været enige om, at der skulle laves en ny skole her, og skoleinspektøren er rigtig taknemmelig over jeres positive holdning. Jamen, det er jeg også. Altså, jeg er utrolig glad. Det startede for 9 år siden, da man fandt PCB på skolen her. Hvad er det for noget? Det er et giftstof, en luftart, der kommer ud, og det kan være kræftfremkaldende. Og i den forbindelse, så skulle der foretages en masse undersøgelser, så man kom faktisk først rigtig sent i gang. Faktisk først i 2014, at det lykkedes at få samlet pengene, og det var et enigt byråd, der gik ind og sagde, det her skal vi gøre det, og når vi gør det, så skal vi gøre det ordentligt og med en god kvalitet. Og jeg synes, det resultat, vi ser her i dag, det er fantastisk. Hvad er det for en skole, der er kommet ud af det? Fordi det er jo meget anderledes end de gode gamle skoler i de gode gamle dage. Jamen, det er nogle moderne læringsrum. Altså, der er jo ting, der udvikler sig over tid, og vi må erkende, at der skal lidt mere til i dag, for at få de unge mennesker til, for det første at være stille, som I også selv oplevede her i dag, at der kan skabes nogle atmosfære, nogle rum, der gør, at nu siger børnene stille, og nu er der nogle voksne, der taler. Og det er nogle rum, der kan være med til at udvikle det. Der er nogle farver, der er en masse lyse ting herinde, der gør det rigtig spændende. Så jeg synes, det er en god måde at skabe det her rum for bedre læring og trivsel for vores børn. Du blev noget overrasket, da du kom, fordi de unge mennesker vil have en selfie sammen med borgmesteren. Nej, det er ikke første gang, men... Nej, det er godt klar over, men... Jeg synes, det er tiltagende. Ja. Jeg synes, det er tiltagende, og det er jo bare dejligt, at de er også glade, når jeg kommer her, og de kan mærke på mig, at jeg er glad, og det vil vi gerne have et fællesskab sammen med, og det synes jeg, det er super godt. Så selvfølgelig skal det have det, at det så nærmer sig 150 til 200 stykker, det overrasker mig positivt. Men det er jo skønt, at de unge mennesker og børnene har en positiv holdning til politikerne. Ja, nu er det forhåbentlig til alle politikerne, men det er jo klart, at de har måske set mig lidt oftere end så mange andre. Jeg var herude, da vi havde rejsegilde og andre ting og sager. Men der er mange af børnene, som efterhånden kender mig i gadebilledet, når vi har juletræstænding og når vi har sjov i gaden. Så møder mange af børnene, og det er rigtig dejligt. Hvor kan det være, at et projekt som det her ikke er blevet færdigt? Ja, det må du nok ikke rigtig spørge mig om, men jeg kan forstå, at vi forventer at være færdige omkring efter vinterferien. Der kan altid opstå, forsinkelser og andre ting og sager, og det må vi have en skyldig hensyntagen til, men jeg håber, vi er snart færdige. Hvad er det for opgaver, der har været i forbindelse med at bygge en helt ny skole fra bunden af, hvor det er, man har haft et blankt stykke papir? Ja, man kan sige, at vi startede endda før det, fordi vi havde sådan set en gammel skole liggende her. Så i hele den her proces har der både været nedrivning af den gamle skole, det fortsætter, og så har der været genhusning, og så hele opstarten af en ny skole, som gerne skal rumme de ting, som vi ved, der er evidens for, at det skaber nogle gode læringsmiljøer. Og det har været en spændende proces, det har været en lang proces, og det her med at blive politisk enige, der var vi heldig, som jeg nævnte før, meget klar på, at det her skulle være kvalitet, og det skulle være rigtig god kvalitet. Tak, fordi I har taget det i stiv arm og godt, med godt humør. Og jeg må nødt til at sige, at det her, jeg forventede, ville give lidt mere støj til politikerne eller blandt forældrene at sætte sådan en proces i gang. Men jeg er nødt til at sige, at I har klaret det rigtig, rigtig godt. Og inden jeg klipper snoren, så synes jeg, at vi i fællesskab skal råbe et Sorø-hurra for ny Frederiksberg skole. Og for dem, der ikke kender et Sorø-hurra, så er det 3 almindelige hurraer og 3 korte. Er I med på den? Ja. Er I med på den? Ja.
Sådan skal det være. Ny Frederiksberg Skole, længe leve! Hurra! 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 Sådan, super godt. Tillykke med skolen. Jeg vil ikke kalde det larm i baggrunden. Vi har en masse glade børn. Glade børn, ja. Ja. Tillykke med jeres nye skole. Tak. Hvad var det, der skete? Den gamle? Jamen, i 2008 opdagede vi PCB i furene, og så var vi jo nødt til at gøre noget ved det, da vi først havde fået det kortlagt. Hvad er det for noget? Altså? Jamen, det er sådan noget der blødgør furene, og som man brugte fra starten af 50'erne, så blev det forbudt i 76. Men man så, det er relativt nyt, man har fundet ud af, at det stadigvæk afgiver de her dampe, som sætter sig i alt. Så det var det, der gjorde, at vi først var der plan om, at vi skulle renovere for PCB, og senere besluttede byrådet, der blev nemlig muligt for at låne nogle penge. Så besluttede de sig for at bygge en ny skole i stedet for, det synes jeg, det var en rigtig god beslutning og en visionær beslutning. Og du har været skoleleder både under den gamle og den nye. Det har været hårdt arbejde. Ja, det var altså jeg startede faktisk i sommeren 2008, og det var i efteråret 2008, vi opdagede det. Ja. Og lige pludselig, så skulle I både have den gamle skole til at fungere i det daglige, og det nye projekt, som er et kæmpe projekt. Ja, altså der skulle rives nogle bygninger ned for at bygge skolen på den her grund, og så er vi genhuset i nogle af de gamle bygninger, hvor der ikke var PCB, i hvert fald ikke i alle sammen, og så har vi haft nogle pavilloner, så... Så det er selvfølgelig været lidt besværligt, men det er jo været det hele værd. Det er jo en fantastisk skole, vi har nu. Jamen, hvad foregår der, når det er, man skal lave en ny skole, hvor det er, at det er lige meget, hvad det koster? Det skal bare være det bedste af det bedste af det bedste. Ja, men det var absolut ikke lige meget, hvad det kostede. Der var ligesom en ramme, det skulle gøres indenfor. Og så det var jo den gængse med, der blev... Vi fandt ud af, hvilke arkitektfirma, der skulle have lov at byde på det. Og det blev så Rum, arkitekterne fra Vejlekanten. Og jeg synes, vi på god måde har været inddraget i hele processen. Der har været en projektfølgegruppe, som har bestået af ledelse, men også af skolebestyrelsesmedlem og af medarbejderrepræsentant. Og vi har været med hele vejen igennem, og vi har også haft forskellige workshops blandt medarbejderne. Hvor vi har fået lov til at give input, og det synes jeg, der er blevet lyttet til. Men hele den proces, hvor det er, der er, hver enkelt lærer har et behov og en idé om, hvordan de godt vil have fremtiden ser ud. Hvordan håndterer man det? Jamen, det er så arkitektfirmaet, der skal prøve at lytte så godt som muligt, men jo også komme med deres idéer til, hvordan ser en skole ud i fremtiden, og ikke bare de skoler, vi kender. Så det er selvfølgelig også derfor, vi har været rundt og få inspiration til andre nybyggede skoler i Danmark, fordi faren er jo, at man bare bygger det, man kender. Og der synes jeg, at arkitektfirmaet også har været god til at skubbe til os og til vores forestilling om, hvad en skole er. Når man går rundt, så kan man kigge ind i klasselokalerne. Ja. Det er jo både godt og ondt. Ja, altså det er jo det er jo et mål om, at der er en eller anden form for gennemsigtighed. Jeg vil sige, at det er også et af de steder, vi har haft nogle kampe med arkitekterne. Det har det også været indimellem. De ville nok gerne have endnu mere glas, og jeg synes så, at det her var et godt kompromis, som også gør, at vi kan også have nogle rolige klasserum, hvor vi kan få det til at fungere på en god måde. Nu har jeg arbejdet meget lidt rundt, men der er rigtig mange forskellige rum, forskellige aktiviteter, forskellige ting. Ja. Hvad er det for en skole? Hvad muligheder er her?
Jeg synes, vi har nogle gode, fleksible muligheder. Vi har selvfølgelig nogle basislokaler, men nogle af de basislokaler, et par stykker af dem, de er større end de andre. Der har vi mulighed for noget andet holddeling. Et af vores klasselokaler, der er der foldevæg, så det kan åbnes op til et fællesrum. Der er også mulighed for at lave noget fleksibilitet. Så har vi et par nischer i hver afdeling, hvor vi har mulighed for at lave noget holddeling. Og så har vi måske først og fremmest en masse fælles kvadratmeter, som vi kan udnytte, fordi vi jo blandt andet også har besluttet, at vi er en skofri skole. Så på den måde tænker vi, at det er mulighed for at benytte alle kvadratmeter. Så synes jeg, vi har fået nogle flotte, nye, moderne faglokaler, som vi vil få stor glæde af også. Vi står foran en gave, som du var meget stolt af. Ja. Jeg vil så gerne have over til at køre en mere op til vores store lagringstrappe, men det må lige vende lidt. Ja. Og det, der kører på skærmen, I involverer børnene rigtig meget i skolen, og en af tingene, I har involveret børnene i, det er det, der kører på skærmen. Ja, det forsøger vi i hvert fald også. Og dem, der nu er 7. C, jeg kan ikke huske, hvad klasse de gik i dengang, men de gik måske i 3. eller 4. klasse. Der aftalte vi med dem, at de skulle tage billeder af hele processen. Og det er så det, de selv har sat sammen i dag på en flot måde. Det er nogle gode børn, vi har. Det må vi sige. Og men det er vel op til lærerne at få gode børn, ligesom forældrene får gode børn, ikke? Jo, det er da rigtigt. Men vi har overordnet set har vi nogle fantastisk gode børn her på stedet. Vi har nogle ambitiøse, konstruktive forældre. Vi har nogle medarbejdere, der bare er i stand til at få det bedste ud af det. Der er en udstilling med en hel masse. Der er en udstilling med en hel masse ting, børnene har lavet. Hvad er det? Jamen det er, vi har projekt Rune Fjord, vores kunstner, der er tilknyttet byggeriet. Han har lavet mange af de der lidt anderledes indretninger, som I kan se rundt på skolen. Men det er også ham, der har kørt vores kunstprojekt. Så i starten af 2016, der var alle vores mellemtrinsklasser nede på Sorø Kunstmuseum for at lave ligesom deres udtryk af, hvordan ser en ny skole ud. Så det kan I se om på vores kunstværk, der er sådan nogle kasser, hvor de er udstillet. Og rundt omkring kassene, der er der også sammen med Rune Fjord, der er så resten af klasserne, altså indskolens klasser og udskolens klasser, der er de lavet deres kunst omkring skolen. Så I skal lige om og se vores flotte kunstværk. Gert har udråbt hurra for Frederiksberg Skole, så jeg synes bare, at vi skal sige tillykke til hinanden med den flotte nye skole og give ordet til koret.